sammen, og velkommen til denne her video. Det har taget lang tid. Jeg kan godt fortælle jer, hvor jeg har fået dem fra, de her primes. Denne her har min mor og hendes kæreste var på ferie. Så er det de her, og dem fandt hun i Bulgarien. Og dem her fandt mig og min far ude på Amager, fordi de bare stod på et tilfælde ude på vejen. Ja, det er så bare, at det er fordi, det er jo ikke danske. I kan godt se det. De er jo ikke danske, fordi det indeholder koffein. Nu skal vi smage dem. Sammenligne dem med det der Capri-Sun, og det bedre er vand. Første Prime Ice Pop. Lad os se, hvorfor. Lad os se, hvad det kan. Lad os prøve. Det her, det er nok den bedste. Hvad er der bedste overalt? Dem der er number one, de rykker derover. Så lad os lige sammenligne dem med hvad? Så lad os sætte dem der. Og så nu sammenligner vi det med en. Det er ikke lige så godt som vand. Jeg bliver rykket her. Det er fordi, det er den, der er næstbedst. Indtil videre. Nu skal vi smage. Vi skal jo også lidt til tequila. Og det her er lemon lime. Den skal vi smage. Jeg synes, den er farvet. Den er lidt til god ud. Og se, hvad den kan, om den er lige så god. Lad os lige rykke dem. Lad os lige ranke dem. Lad os prøve at se. Vi sætter dem der. Og så den, der står forrest, det er den bedste. Så den bedste, hvad er det? Indtil videre Ice Pop, og så lemon lime. Okay, så rykker jeg dem sådan her, fordi så passer det med det, som seerne ser. Jeg troede, det var den, der stod forrest. Den, der stod der, var bedst. Jamen, der er der også nu. Og så den, der står der. Toren. Nu får vi sammenligne den med juice. Jeg ved ikke, om jeg kan lide denne her Capri-Sun. Jeg ved ikke, om jeg kan lide den. Nuller, vi er midt i en video. Det her, det er fordi, det er en Capri-Sun. Indtil videre, så står den også der. Ej, Oscar, hvad er det her for et katteshow? Jamen, vi skal smage Prime. Vi kan lave her Prime Boys. Det her Blue Raspberry. Den ser sådan meget. Nuller. Du går ind i Primesen. Hvad der? Til at ændre den. Så vi har fået en ny anden plads. Den kan stå mellem. Ja. Det her, det er strawberry melon. Det er den allersjældneste i hele verden. Prøv at se. Den er lyserød. Den er feminine. Må jeg filme den ned i? Er den også lyserød der? Ja. Den skulle da feminine. Hvad smager den af?
watermelon. Så vandmelon og jordbær. Det er jo lidt svært, når man nu begynder man at få sådan et rigtigt forhold til denne her. Fordi man begynder at få et rigtig godt forhold. Så tænker jeg jo, at vi bliver nødt til at rykke den. Så vi har fået en ny førsteplads. Men altså, det her er Mettermoon. Det er faktisk, når man siger, at det her er Andreas Mogensens yndlingsdrik. Og han er jo lige kommet op i rummet. Ja. Så kan være, han har primes med. Lad os lige smage. Jeg skal lige give det i munden, det glemte jeg. Hvad smager den af? Der er nok mange, der ikke kender den. Den er jo sjælden. Om den smager lidt af kondenseret æble eller sådan noget. Eller en kæmpe stor jordbæris. Der tror jeg, jeg tænker, at den tager førstepladsen. Så kan du sige til mig, hvad der er vores vinder? Nu laver vi lige skala. Juicen rater jeg. En 2 ud af 10. Vandet rater jeg cirka 1 ud af 2 ud af 10. Og denne her, den rater jeg cirka 4 ud af 10. Og denne her, det er 6 ud af 10. Og det her er sådan 6,5. Og det her er det cirka, det er en 9'er. Og det her, det er en 10'er. Vi ses i næste video. Vi skal gerne have, at jeg skal smage Prime Energy, de der dåser. Det her Hydration. Hvis I gerne vil have, at jeg skal smage de dåser med Energy, så skriv det ned i kommentaren. Så kan vi godt prøve at arbejde på det. Vi ses.